Okay. Jeg vil lige kort gå igennem vores prototype, og så vil jeg efterfølgende fortælle om, hvordan vores frontend og backend overordnet fungerer. Yes, mail og kode, login, og vi er logget ind. Så kan man så se de forskellige projekter, der er allerede oprettet inde i databasen. De er sorteret efter admin, underviser og så efterfølgende studerende. Så det er sin egen, der bliver vist øverst. Man kan så lave et projekt. Vi laver bare et tester-projekt. Vi kalder den også tester her i subdomænet. Og så vælger vi en template. Vi gemmer. Vi venter lige på, at den bliver lavet. Yes, så kan man se, at den kommer op her på toppen. Vi kan stoppe den. Så bliver den også stoppet i databasen og i container. Så kan vi folde den ud her. Så kan man se, om der er lavet den, deres mail, hvornår den er lavet. Og vi kan genstarte den. Det tager tid, fordi vi lige skal have styr på det. Yes, den er startet, og så kan vi slette projektet igen. Så er den væk. I templates, der ligger allerede nogle forvejen. Vi kan oprette en ny. Vi kalder den tester igen. Og så et eller andet tilfældigt tekst. Det kan den ikke, fordi det ikke er hjemmeltekst. Så kan vi rent faktisk sætte noget tekst ind. Og så creater vi. Så kommer den frem her. Vi kan ændre den, hvis det er det vi vil. Det gider vi ikke lige nu. Og så kan vi sætte den. Væk var den. Groups. Det er her vi opretter nye brugere. Det kan man kun se som admin. Der kan man se hvilket der allerede er. Vi kan oprette ny. Vi kan oprette nogle undervisere. Så tager vi en CSV-fil her med nogle undervisere i. Vi laver et gruppenavn, vi kalder den faculty, for det er det vi allerede har til underviserne. Vi gemmer den, så kommer de ind her. Så kan vi slette de tre her. Slet. Væk var de. Nu er der kun 5. Vi kan også uploade nogle helt almindelige studerende. Vi kalder dem MD 2024. De er de nye. Det er de ikke. Det er de nye. De kommer op her. Vi kan selvfølgelig også slette dem. Ja, vi kan skifte mellem light og dark mode. Og så kan vi ændre kodeord, og vi kan ændre fontstørrelsen. Log ud. Perfekt. Overall, vores applikation er opbygget med en MVC-struktur, en adskilt MVC-struktur, hvor view ligger i frontend, og model og controller ligger i backend. Vores frontend er lavet med Vue 3 Composition API'et, og backend er en Express API. Og så har vi en MySQL database. Vi har views her, som indeholder vores sider. Og så har vi components her, som indeholder alle vores komponenter, som vi kan genbruge i vores, som vi kan genbruge, inden vi importerer dem. For at snakke med vores backend, har vi lavet en API-service her, som vi kan kalde ud fra vores frontend med API-service, og hvad en funktion vi vil bruge, så skal den have en path og noget data. Her der kalder vi så post. Vi mangler lige den der set token. Når brugeren logger ind, så bliver de tildelt en token. Og den token indeholder brugerens ID. Det gemmer vi så med Axios. Så når vi laver et request med Axios, så bliver det sendt med som sagt med den path vi før der var projects og data. Og det er altså sådan vi får lavet et kald til vores endpoint over i backend. Vores endpoint her i backend projects. Det her er vores main routes fil, og vi har prøvet at dele det så meget op som muligt, også for at holde orden på det. Så ja, så har vi her vores project routes. Post / det er den vi skal have fat på.
Så har vi her, der har vi noget middleware. Vi har faktisk en tredje middleware. Vi har en deserialized user, som kører hele tiden. Og i deserialized user, der får vi fat i det ID fra vores token tidligere. Og så med det ID får vi fat i den user i databasen, som har det ID. Og så gemmer vi hele brugerobjektet i rest.locals.user, så man kan bruge det i resten af projektet. Og vi gemmer også lige deres rolle, så man kan få fat i deres rolle også i resten af projektet. Ja. Så var der den her must be logged in. Den ligger i vores authenticate middleware, som kort sagt sørger for brugeren, der laver det her request, de har de rettigheder, de skal have. Så hvis de bare skal være logget ind, det vil sige bare en helt almindelig studerende, så skal de bare findes. Men så hernede, hvis de skal være admin, så tjekker vi også, om den rolle, der ligger der, er admin, og hvis den er admin, så må de komme videre. Der kalder vi som en next, hvis de må komme videre. Og return for at få en fejl, hvis de ikke er admin, og har kaldt en admin funktion. Næste middleware, require Portainer auth. De her, de ligger kun på projects, fordi det er den eneste, der har med Portainer at gøre. Og den sørger for, at vi får fat i det her Portainer token, så vi kan fortsætte. Og den kalder den kun hver 30 minutter, så vi ikke hele tiden skal have det her token. Ja. Så hvis alt er som det skal være, man er logget ind, og man har den her authorized Portainer token, så kan man kalde project controller.create. Den ligger inde i vores controller. Vores controller her, hvor vi validerer input, og vi håndterer de her requests fra frontend. Ja, her for eksempel vores create, som vi jo kalder, vi validerer vores data og sørger for, at det er den, vi forventer, det skal være, for at kunne arbejde videre med det. Og her, der laver vi så vores stack i Portainer. Og hvis alt går vel, så får vi lov at lave vores projekt i vores MySQL database med den her funktion, som ligger i model, der tager de her argumenter. Vores project, eller vores model, det er så her, hvor vi laver forespørgsel til vores MySQL database. Og det gør vi selvfølgelig med SQL. Så når controlleren laver en forespørgsel til model, så kører den. Vi havde den tager de her parametre, create project tager de her parametre, og så bliver de så sat ind i vores SQL forespørgsel her. Ja. Og vi sørger selvfølgelig for at undgå SQL injections, og det gør vi sådan her. Og så bliver vores værdier sat ind på de pladser der. Og så kalder vi så laver vi så en request til KubeDB, der er vores database forbindelse med query med de værdier der. Hvis det kan lade sig gøre, så får vi så lavet et nyt projekt i vores SQL database. Og hvis der er en fejl, så kommer der en fejl. Error handling er noget, vi har fokuseret meget på, så der bør altid være en fejl, hvis der går noget galt. Jeps, det var vel det.